Så skal vi til at lave wontons. Hvad er wontons? Wontons er asiatisk ravioli. Jeg laver så med lidt hakket svinekød, det giver meget mere smag. Og taro har vi her. Man kan også bruge søde vandkartofler, hvis det er. Forårsløg stadigvæk. Og løg, det er det, der giver en sødme. Øresvamp. Krabbekød. Hvid peber og så lidt sukker for at give det en ekstra sødme. Og så har vi så selvfølgelig det her wonton dej, som man kan købe i det asiatiske shop. Og lidt sesamolie. Det jeg gør nu, det er, at jeg blander det hele sammen. Jeg tager lidt kød. Igen. Taro. Det giver en god smag, og så også en meget god konsistent. Man kan også hakke det, hvis det er, man vil. Lidt for meget. Løg. Masser af løg. Og forårsløg. Forårsløg har en meget, meget sød, mild duft. Og øresvamp. Og igen krabbekød har vi her. Krabbekød er fantastisk. Man kan også bruge rejer, hvis det er, man ikke kan finde krabbekød. Og så putter jeg selvfølgelig lidt peber, hvid peber, for at give det sådan en let, mild peberduft. Og en lille smule sukker. Ikke ret meget. Man kan jo selvfølgelig bruge noget andet i stedet for, hvis det er, at man ikke vil have sukker. Honning, men det giver sådan en anden smag. Lidt sesamolie. Det er hemmeligheden i wontons også. Og så blander man simpelthen det hele sammen. Ved wontons, det er, at den har utrolig meget smag af både løg og grøntsager, og så en let sødme, simpelthen. Og når jeg blander det hele sammen, så får jeg simpelthen den her fyld. Se. Ej, vi skal ikke rulle dem, vi skal pakke dem faktisk. Og wonton dej, det ser sådan her ud. Man kan også få dem større, hvis man ikke er så god til at pakke, eller man skal øve sig lidt, eller man vil have større wontons. Og så er det meget praktisk, at man sætter flere på samtidig, fordi ellers så tager det rigtig lang tid. Sådan der. Så tager man simpelthen en lille ske med fyld, som man lægger i midten. Pas på, at man ikke putter for meget i, fordi så kan man ikke pakke det sammen. Ikke simpelthen for at kan lugte det. Ligesom en kunstner eller en maler. Meget hurtigt. Og det gør han så godt nok ikke. Man kan selvfølgelig også dampe dem, hvis man vil, hvis man ikke vil have det. Lige det med urter, og jeg synes, at sød basilikum går fantastisk til det her wontons.